I dag lærer Babelstammen at give slip på deres planlægning og i stedet følge den åndelige strøm, der fører dem til Gud. De tænker på, hvordan de tidligere har troet, at deres egen plan var den rette, men nu forstår de, at det er vigtigt at stole helt på Guds vejledning. Mens de står ved floden, åbner de deres hjerter for Guds ord og beder om vejledning. Herre, ikke mine planer, men din vilje skal ske. De begynder at praktisere tro på nye og uventede måder. I takt med, at natten falder på, samles Babelstammen omkring et bål og deler deres oplevelser. De griner, reflekterer og finder trøst i den nye forståelse af, at Guds plan ofte er anderledes, men altid bedre. Under den stjerneklare himmel indser de, at deres liv er en del af noget større. Den vise ældre fortæller, når vi overlader vores liv til Gud, åbnes der døre, som vi aldrig kunne have forestillet os. Næste morgen begynder Babelstammen at så frø i en have, der repræsenterer deres nye livsvej. De arbejder sammen glade for at se de frø, de har plantet, vokse og blomstre som symboler på deres tro på Guds plan.